Filmer du? Eller hvad? Vi dukker her. I bonens rige er vi alle lige. Hej. I bonens rige er vi alle lige. Og nu af. Så går det ned. Ej. Kommer der, kommer der, fars brud. Ej, jeg er slap. Ej, jeg lander sgu da, så okay. Jeg ved bare ikke lige... Prøv at kigge på. Hvad er det, du har i hånden, Michael? Smidt.